staat hier, de kamers. I vers nummer 4. Ons gas voelt dat ik nooit heel wil, men daar mange ting man moet ta hensyn til. Skulle jeg sige, hvad jeg mener om F.E. Jensen og ham Julius Cæsar Bomhold? Nej, der sætter jeg grænsen. Så nå, det kan man da ikke stå og sige fra en scene. Det har jeg fundet ud af helt alene. Vores Jens Otto Krager, han har kostet mange penge. Ja, det er jo et nogen nyhed. Det har han gjort længe. Som minister, der siger han på Christiansborg, der er ikke rigtig nogen, der ved hvorfor. Nemlig han sidder i kontor på en etage, og hver eneste måned, så hæver han gage. Bare for at holde sig fra at være nogen til gene. Det har han fundet ud af. Helt alene. Nu for lige, så gik jeg også op og bag om ordet. Ja, deroppe i Rigsdagen. Ja, så slog jeg i bordet. Og så sagde jeg, lad I bare være med at sidde der og se ud som store spørgsmålstegn. Nu skal jeg fortælle jer, hvad der er i vej. Se, der vi valgte jer. Der sagde I, at I forstod. Men nej, I tænker med rumpen og se og på hovedet. Ja, så kan jeg jo godt sige sådan rent notabene. Og der har jeg fundet ud af, og ikke mig alene. Om erotisk lykke, der har skrevet bøger. Og det hitter man ud af, bare man forsøger. Alt er klarlagt af lægerne på dette felt. Hormonalt, ja, unormalt og seksuelt. Ingen mere bør gøre sig skyldig i sådan en bedre fadese. Nej, men hvad med Adam og Eva, der ikke kunne læse? Jo, det de to, de plukkede fra æbletræets grene. Det fandt de der ud af. Helt alene. Nu vil russerne skam også ind i NATO. Ja, det kom ret pludseligt. Så nærmest staccato. Og når Rusland træner alt militær, så vil jeg nok sige, at Europa får en hær. Hvis NATO får den russiske koloss med, jamen hvem faren i fænghullet skal vi så slås med? I en krig, der må man da først og fremmest have en fjende. Det har jeg fundet ud af. Helt alene.